Velkommen til en gennemgang af en brugt Hyundai i30 fra årgang 2016 til 2019. Den er netop kåret som årets brugtbil 2021. Det er tredje generation af bilen. Den findes både som stationcar, som du kan se her, også som en femdørs hatchback, hvor der har sådan en lang bagende, eller en lidt mere normalt kortere bagende, det man kalder en lille hatchback, og en fastback hedder det andet, altså. Så det er en bil, du kan få med masser af lækkert udstyr, som f.eks. nødbremse, standard på bilen, men også ting som Apple CarPlay og også adaptiv fartpilot. Men adaptiv fartpilot, det er jo ikke sådan noget, man bare lige får. Nej, lige den her model, hvis man skal have adaptiv fartpilot, så skal man have modellen med automatgear. Og automatgearet i den her bil, det er af dobbeltkoblingstypen. Og så kommer den med tre motorer, en 1,0'er, og en 1,4 og en diesel 1,6. Det betyder, at du ikke kan få den som plug-in hybrid eller elbil, som man ser på mange biler på markedet i dag. Og det, den traditionelle tilgang kan man også lidt se ind i kabinen, som er meget sådan traditionelt opbygget. Der er ikke sådan fancy design. Der er stor trykskærm på, hvor det er, at du får det her Apple CarPlay eller Android Auto. Og det fungerer bare rigtig fedt til hverdagen. Der er også faktisk et ret stort bagagerum, især i stationcaren er det på 602 liter. Og det vil sige, at du rent faktisk får den plads, man godt kunne tænke sig at have som familiebil. På bagsædet er der ikke friskluftdyser, og jeg vil også sige, når jeg sætter mig ind bag mig selv, så at sige, så er det også lidt knepen med benplads. Det er ikke den største kabine. Men jeg synes faktisk, at pladsen er god i den her bil. Ja. Så det er vigtigt, at man selv tager ud og prøver bilen, og prøver at tage sådan noget som autostole med ud, hvis man har en stor barnevogn, og så tage den med ud, sådan så man ligesom prøver bilen i hverdagen. Husk også at komme ud på landevejen, motorvejen og i byen, og få kørt en god lang tur. Der findes, som jeg så sagde, nogle forskellige motorer på benzinsiden, både en 1-liters og en 1,4, og de opleves meget forskelligt. 1,0'eren fungerer for de fleste, men hvis du godt vil have den mest harmoniske motor, så er det en 1,4-motor, der fungerer bedst på lige præcis den her bil. Du skal også lægge mærke til sådan nogle ting, som for eksempel, hvordan er støjniveauet i bilen. Der kan være ret meget dækstøj, og det er også lidt afhængigt af, hvad for en stand dækken er i, fordi at hvis du har nye dæk, så støjer det mindre. Hvis du har gamle slidte dæk, især helårsdæk, så er der rigtig meget støj i bilen. Men der er jo også nogle ting, man ikke lige kan se selv, altså hvis man skal kigge på fejl på biler. Og der er Yasser, han er jo tekniker, så... Ja, men altså nogle gange så har vi fået nogle henvendelser, som omhandler støj fra eksempelvis noget som takkæder. Det er vigtigt, at man sørger for at få en fagmand til at kigge på bilen. Det, man selv kan gøre, det er, at man kan gå rundt om bilen og se, om den kosmetisk er i orden. Det, man også kan gøre, det er, at man kan se, om service er overholdt efter fabrikantens forskrifter. Bilen her, den har 5 års garanti, ubegrænset af kilometer. Men det er særlig vigtigt, at som sagt, at service er overholdt efter fabrikantens forskrifter. Og når der er tale om en brugt bil, er det en god idé at få en uvildig til at gennemgå bilen. Eksempelvis en FDM-brugtbilstest. Vi er i 2021, og her, hvor bilen lige er blevet kåret i efteråret, der koster bilen fra 125.000 og op til 300.000 kroner. Så det er et ret stort spænd, kan man sige, på en brugt bil. Men det er lidt afhængigt af, hvor gamle bilerne er, og hvor store motorerne er, om de for eksempel har automatgear, som vi talte om tidligere. Hvis du vil ind og se, hvad det er, bilen koster aktuelt, så kan du gå ind på bilbasen.dk eller på biltorvet.dk for at se, hvor ligger prisen her nu. Der sker rigtig meget med brugtbilspriserne her, i hvert fald i 2021, hvor det er, at brugtbilsmarkedet er lidt overophedet. Samlet set er Hyundai i30 en utrolig velfungerende familiebil, hvor det er, at du får masser af lækkert udstyr og en rigtig høj sikkerhed. Og det er en bil, som har ganske få fejl, og derfor så fortjener den førstepladsen som årets brugtbil.